os alle sammen. Og velkommen tilbage. Okay, jeg fik ikke noget stringet af det. God dang it. Okay, det er ved at blive dag, tror jeg. Himlen er lidt lysere. Så du kan bare, det hul jeg har gravet hen ved ovnene, der kan du bare følge med op, hvis der. Yes. Det burde være sådan nogenlunde sikkert. Nå ja, det er så dejligt at vide, hver gang der kommer den der, så er det ved at blive dag. Ja. Nu gør jeg lige sådan her. Jeg er ret sikker på, at der står skeleton over os. Hvis vi bare graver os ud her ved døde. Jeg kan høre skeleton. Jeg tror, det er op til venstre. Ja, jeg bevæger mig altså ud. Ikke. Wow. Står der ikke skeleton? Okay. Damn. Okay, så... Jo, der er et skeleton dernede i bunden. Ja, der var et skeleton derude for døren, nede der, hvor vi lige var. Okay, vil vi helst ikke blive ramt af en af mobsene, når de brænder? Nej, så sætter de også ild til en. Ja. Bare prøv sådan, at vi kan... Ja, sådan der. Nice. Langsomt, en smertefuld død. Øj, der er et skeleton hernede under træet. Øj, jeg har en idé. Er du klar? Det her, det bliver vigtigt. Til hvad? Anvil kill på skeletonen. Go for it, mate. Jeg får lige en god vinkel. Nej, så flytter den. Nej, so close. worth a shot. Ja, det er mistet ikke noget, det er billigt, tror jeg, så. Ja, jeg har en ved dem, hvis der. Nice. Okay, så lad os se, om vi kan finde en super canny rainy ting. Ja, vi skal bevæge os den her vej, hvis vi skal væk fra det der border, halløj. Okay, så hvis vi... der har vi jo lige været. Okay, så vi skal nok videre den her vej, måske. Bare igennem den her skov. Ja. Okay, så vi skal måske også se, om vi kan få et par træer ned og få et par æbler. Ja, vi havde masser af guld, men vi har ingen æbler, vel? Nej, vi har ikke flere været sammen. Ja, så det er et enkelt gold apple på mig også. Så kigger vi på det. Har du et på din hotbar hele tiden? Ja, et golden apple. Ja. Ja. Godt. Jeg vil gerne være godt forberedt. Lige præcis. Okay. Der er noget vand. Der burde meget gerne være nogle sugarcane, synes jeg. Hvis jeg skulle bestemme, der er nogle sugarcane. Hvis der er mig, der lavede Minecraft, ja. Yes. Notch. Så vil jeg sætte sugarcane lige her. Lige her. Det kan ikke være rigtigt, det er sådan en stor ting, og så er der slet ikke noget sugarcane. Og der er en kanin, der var hoppet lige ned bag mig. Øj, de suicider var de her kaniner. Ja. Og har du stadig nogen der med? Eller er du oppe på... du løb lige den anden er vej. Er du sådan oppe på vejen? Jeg går hen imod dig. Jeg kommer. Okay. Jeg er der, hvor du climbed op med koblet. Ja, fint. Og nu ligner, at du går ned igen. Ja, jeg er på vej ned. Ja, her. Lige bag dig. Ja. Okay, lad os bare prøve at se, der må være noget sugarcane et eller andet sted, altså. Ja. Aldrig nogensinde, jeg har været et sted, hvor der er så lidt sugarcane. Jeg tror kun, det er fordi, vi skal bruge det. Vi skal ikke bruge noget sugarcane! Vi har slet ikke brug for sugarcane og string. Nej. Det var rigtig ikke rart, hvis der var sådan noget. Det var rigtig irriterende. Jeg tror ikke, det virkede. Giv det lille tid. Jo, derovre! Hvor? Lige ud. Op på den anden side her. Yes, godt spottet. Jeg sagde jo, det ville virke. Det er fantastisk. Okay, så vi kan måske prøve næste nat, så blive lidt ude. Ja. Så der vi kan lige kan få det sidste stykke string. Ja, så bare sådan være tæt på et sted, hvor vi lige kan hoppe ind. Ja. Sådan så vi er safe. Så skal vi nok bare, det ville være rart, hvis vi kunne finde tilbage til Plains måske. Det er sådan et dejligt nemt sted at nakke. Eller sådan forholdsvis nemt sted at nakke mobs. Ja. Man bliver ikke rigtig overrasket. Inden hvis der man gør det i en skov, så kan der lige pludselig komme en creeper. Okay, så nu ser vi VM. Oh god. Det er os to mod to fulde teams. Ja, og livet på de andre, de står ikke så slemt til. Du var også bare forbi det. Nå, men det var fordi jeg tænkte, du havde det. Du så meget målrettet ud. Ja, ja. Okay, vi kan lave internetablet nu, eller så kan vi bare gøre det lige nu. Jamen, vi kunne også plante det, og så kunne vi også lave nogle bøger. Vi kan også bare lave det nu, og så kan vi håbe på at finde noget. Er det worth at gøre alt det arbejde med bøger og sådan noget? Godt, prøv at høre. Vi laver det nu. Jeg er overbevist. Sådan. Men det var sådan, hvor mange sæsoner er det her? Mange afsnit? Ja, nej, har I gjort det her før? Lavet det her før? Ja, men det er lang tid siden. Okay. Jeg tror bare, vi kalder det sæson. Okay. Så jeg håber på, at folk ikke husker det. Har du lapis på dig? Nope. Jeg har her. Helt stik. Okay. Okay, så...
Iron Sværd vil jeg gerne enchantet. Og man kan se, hvad det er, man nu er. Det er rigtig rart. Så man kan vente med enchantet, hvis der er noget, der er dårligt på. Knockback mig i røven, mand. Okay, så lad mig se. Hvor mange levels har jeg? Jeg har 14. Hvis... Må jeg lige se. Ja, det er på, når vi står her uden armor. Det er lidt farligt. Okay, så lad mig se. Hvis jeg nu enchanter alle mit armor med 2... Med 2 levels, og så mit svær med 3, vil det være... Eller, der er nok mere, jeg kan enchant med 3, men... Er det sådan, man gør det? Ja, man bruger 3 levels på den, du kan se, man bruger 1 level på den øverste, 2 level på den nederste, 3 levels på den. Ja, men er det sådan her, man at det bedste at gøre? Smæk en chance på hele lortet? Ja, chance på alt i verden. Åh, det er bare sådan nogle lorten chance for. Projektil protection. Det er faktisk okay, synes jeg. Jamen, det er jo kun, hvis det er, at de har... Ja, det er selvfølgelig sandt. Fuck it, jeg gør det. Jeg ved ikke, om knockback er... Mere projektil protection. Jeg kan tage en sharpness. Okay, så kan vi lige gøre sådan her. Sharpness 1. Den tager jeg bare. Kan du tage et anvendt ned? Yeah. To skunder. Death Strider, hvad er det? Det er sådan noget, så du kan bevæge dig en lille smule hurtigere i vand. På dine sko. Ja, den tager vi. Why not? Og så er det kun min hjelm. Og der tager vi bare... Okay. Boom. 8 levels koster det der, 7 levels koster det. Okay, det er for dyrt. Og er du ret i, at det er for dyrt at combine? Så bruger jeg det med sharpness og knockback. Så hvad koster det at combine? Har jeg noget armor, der kan miste damage? Det har jeg ikke. Nu bliver folk helt skræmte, fordi de er sådan, hvad har de her en chance? Hvad er det, de sådan ser? Men jeg tror ikke, de kan se vores achievements, kan de der? Ja, hvad? Jeg tror ikke, de kan se vores achievements. Nej, men hvis de ser os, så kan de se, at vi er helt shiny. Nåååå, det er sandt. Vores glød. Okay, det... Jeg har en pil. Hvad er det her? 4 levels. Jo, jeg har protecting 2 til at spille. Nice. Hvordan? Så gemmer jeg lige det her, så de bare ligger og skinner. Ned i den cape der. Håber på, at der ikke er nogen dernede. Så er der bare en, der bare får sådan sendt fra himlen. Ja, okay. Lad os move on. Pak sammen. Og den der. Jeg har en Johnny Tape. Okay. Hvor bevæger vi os henad? Det ved jeg ikke. Hvad mangler vi? Så mangler vi nogle apples. Og så lige den bue der. Og ellers så tror jeg bare, vi er klar til at fight alle i verden, altså. Ja. Flækker vi dem. 100. Det var lige med sværet frem. Så jeg mere frem ned. Spørgsmålet er, om der er nogen af borgerfladen, eller om de andre bare går og caver stadigvæk. Scouter lige ahead. Jeg tror bare, det bliver nogle svære kampe, vi kommer til at tage mod de andre hold. Hvor fanden løb, når du lige der? Jeg ved, jeg. Ja, når vi er 2-3, så... Vi altså, man kan sige, det skal være os, der angriber dem, ellers så er vi helt færdige i hvert fald. Ja, ellers så skal de i hvert fald ikke have noget sådan særligt godt gear. Ja. Okay, har langt herned. Jeg tror, de fleste er ved at have, altså alle har i hvert fald Iron Armor nu, ja. Ja. Og vi så også, hvor meget guld det var, de andre havde. Ja. Og hvis nu bliver dem allerede fandt diamonds, så er de nok også en chance. Oh god, hvis de har enchanted diamond tools. Okay, den er ikke god. Jeg kan høre en spider. Ja, det kan jeg. Tror du ikke, det er under jorden? Jo, det kan være, det er en spawner, faktisk. Jeg synes, det lød som om, at den spawnede ind i væggen. Okay. Har du fundet den? Nej, jeg dækker bare lige til her. Altså, jeg synes, jeg kan høre den. Spider. Er den til højre for mig? Den er lige her, mate. Jeg græd bare lidt ned i stedet for lidt op. Hvor skal jeg prøve at tage den? Jeg kan også godt gøre det. Og der er flere. Der er 2 minimum. Spare outsmart den. Jeg er bange for at gøre under dig. Jeg stiller mig lige hen.
Fuck, vi outsmarter dem bare, altså. Hvem skulle have troet, vi var klogere end dem? Har du den? Yes, got it. Okay, så er der så ikke en spawner. Det havde været ret nice. Nej, det er virkelig. Oj, okay, skeleton. Der er to skeletons der nu. Der er ikke nogen råd, der går den vej. Det er en dårlig vej. Vi har det, vi kom efter. Har vi ikke fik string? To string. Lækkert, vi kan lave dem. Nå jo, fordi vi havde også to før, ikke? Ja. Yeah. Nice. Very nice. Okay, vil du være den episke bueskytte? Jeg tror, du er lidt bedre med buepil. Okay, altså det... Det tror jeg umiddelbart ikke, men lad os prøve. Altså, bare droppe mig eller string os. Altså man kan sige, du... okay, jeg smed lige over til dig. Man kan sige, du spiller jo Minecraft stadigvæk. Jeg spiller ikke rigtig Minecraft. Sådan. Oh, stop. Vi burde tro, jeg har den. Okay, så vi kan i princippet lave nogle flere... Har du noget sådan flint, eller hvad? Flinterino? No. Jeg har kun én pil. Okay, det er, jeg har 14 så. Okay, det er ved at blive nat nu. Skal vi prøve at se, om vi kan få et stykke, nej, to stykker string mere? Ja, let's do det. Okay, men vi, ellers så vi kan lige prøve at se, om vi kan finde et andet biome. Fordi det her, det er ret. Et hvad for noget? Et andet biome. Nå, et andet biome, sagde du bare. Du sagde et elk biome eller sådan noget. Ja, okay. Vi finder et elk biome. Det bliver episk. Der er ingen af de andre, der ved, hvor vi er her med. Det er der bare spawner diamonds ud over. Snyttet. Jeg kunne godt tænke mig at komme tilbage til den der swamp, men jeg... Så er det den helt forkerte vej, vi går, ikke? Jo, men jeg tror, det er ret farligt at være heroppe om natten. Men omvendt, vi får ikke rigtig noget at gå ned og cave. Er det... Det var en fakkel, du satte? Ja. Okay. Jeg ved ikke, om det er smart at kunne sætte fakler, så vi kan finde os. okay. Jeg kunne godt tænke mig at finde tilbage til der, hvor vi startede i det mindste. Sådan et eller andet åbent sted, hvor vi lige kan... Lad os nogen at save. Ellers har du nogle saplings? Nope. Men nu begynder det at regne. Skal vi ikke bare gå ned? Nu gider vi simpelthen ikke mere. Nu bliver vi også våde og alt muligt. Skal vi gå ned? Ja. Yeah. Okay. Vi kunne også tage til netter. Ja, så hvor meget obsidian har du? Ikke rigtig særlig meget, men vi kan bare gå ned til lava level. Så vi kan bare gå også direkte ned. Yeah. Så bare lige blokke af bag. Prøv at vente, er der ikke... Hvis vi laver en netterportal, så kommer vi jo... Og tager den, så kommer vi til andres... Ja, netop. Det er det eneste, der er lidt trist, hvis der er nogen, der har været inde før os. Det er der 100, der er. Okay, så det er faktisk sat. Ud af fire teams, tror du så ikke, at der er nogen, der har været inde der? Jo. Det tror jeg sgu. Nej, der er lava. Jeg kan høre noget lava, ja. Det er til højre, ikke? Ja, det tror jeg også. Skal vi prøve? Please, jeg ikke er under det. Ja, det er jeg. Okay, vi skal lige lidt op. Yeah. Du er så et beast til bare at grave dig ind til ting. Det er det surround sound headset, det er broken. Oh. Nice. Ja, du har diamant pickaxen, så fyr den. Okay, så netter er næste stop? Eller ja, det tænker jeg. Altså, det er lidt irriterende, hvis der er nogen, der har travel på talen. Hvis der er nogen, der har lavet over på talen. Nå jo, men man kan sige, at vi står i portalen. Altså. Ja, men hvis der er lava til begge sider, der er nogen der... Jeg ved ikke rigtig, om man kan sådan mine sig nedad. Kan man det i en portal? Vi kan lige prøve at teste. Altså, hvis du laver en portal, og du bryder det nederste, så ødelægger du den vel? Jo, men... Spørgsmålet om... Hvis der er de har, hvad hedder det, lagt lava hen over portalen, hvordan overlever vi det så? Har vi sådan en plan til det? Hvis de har lagt det over portalen, ja, så det svømmer ud over begge sider. Så står vi bare stille og ryger tilbage igen. Men det kan man ikke. Kan man ikke? Nej. Man skal nemlig gå ud af portalen og ind igen. Kan man sætte... Spørgsmålet er, om man kan mine en af siderne? Ja, om, hvis det er, at man ødelægger sådan siden af portalen. Ja, men tror du godt, man kan mine den, mens man står i portalblokken? Det er ikke. Den der portal, selve blok, ikke? Ja. Den der teleporter en. Er det ikke sådan en, ligesom et paint glass? Jo, man skal bare passe på, at man ikke danser for meget til den ene side, så rører man ud i lava. Vi må se på det. Ellers så... Ja, det er godt, du har pickaxen. Bare mig, der går først. Okay, det er... Jeg prøver. Jeg tager godt.
Hvis der vi finder sådan en fortress, der er begyndt at komme spawn chest ind i dem. Oh yeah. Så der kan i princippet være diamond. Og guld. Jeg har også et stykke obsidian her. Potion stuff. Okay, lækkert. Okay, vi har 12 stykker, det er rigeligt. Okay, skal vi lave den? Skal vi lige grave sådan en rum til den? Yeah, let's do it, man. Vi skal bare lige sørge for, når der vi kommer ud igen, at den er høj nok til, at vi ikke tager damage. Jamen. Oh, and iron. Så gør sådan her. Alright. Har du noget at tænde med? nej. Oh god. Okay, så man har noget gravel. Har du det? First world problems. Nej, jeg har kun det der andesite. Ja, det får vi ikke så meget. Der er gravel lige her, tror jeg. Nej. Det får vi masser ud af. Nej, det er også det der andesite. God. Alle de der nye blokke, ikke? Og der bare ligner gravel. Ja. Det ligner den gamle gravel tekstur næsten. Ja. Nej, ikke. Den gamle gravel tekstur, der var bare lyserødt på, alt muligt. Ja, det er rigtigt. Den var fucked. Okay, jeg har fundet noget her, jeg er lige gået udenfor, der er noget lige her, jeg bare tager. Bare tag et stykke, så kan vi bare stå og mine det over om og om igen. Ja, sure. Hvordan ser det ud med livet? Fred har mistet en lille smule liv, Kobertas har mistet et halvt hjerte, så alle fra deres hold har mistet liv nu. Netop baby. Oh god. Okay, men så kan vi gå ind og overraske dem. Ja, vi slagter dem, mate. Med mindre den bare laver en ny portal. Okay, du skal skynde dig lidt tilbage. Jeg er på vej. Oh god, der kommer mobs nu. Jamen, det er det. Spawner bare en zombie lige ved siden af mig. Ja. Jeg fjerner lige torchen her, så de andre ikke lige kan ses. Ja, jeg kommer nu. Så bare dæk... Dæk vel bare til med at koble... Ja, det er det eneste, jeg har. Jamen. Ja, bare en eller anden. Whatever. Jeg kan bruge det dødt, men lige meget. Okay, så skal vi bare stå... Jeg har en shovel, hvis der. Hvor mange har du taget med? Har du taget to stykker? Jeg har... Nå, jeg fik et stykke flint, så... Åh, oh, nice. Okay, er klar? Og vi går ind samtidig. Skal vi det? Skal vi bare sætte spæk 2? Altså, hellere det, og så dræbe den, hvis vi kommer ind, end en kommer ind, og så bare står akavet mod 3. Godt. Så håber vi, de ikke har travet den. Vent lige, jeg tager de blocks på dem. Klar? Yeah, kommer. Hej, er der en, der skal over her? Oh god. De er sneaker trapped. Download den til mig. Jeg tror ikke, de har været før, for det tager virkelig lang tid. Jeg er ikke kommet igennem endnu. Det er jeg så... Åh, jeg er her nu. This is awkward. Ja, okay. Skal vi lige gøre... jeg kom til at smide obsidian tilbage igen. Okay, jeg kører en ghast. Læk. Okay, men... Det er også sikkert, fordi vi er netter. Vi kommer nok til at lægge det hele, når vi går under eksplorerne. Det er vi lige sådan. Det er ikke vores problem. Det er dem, der lægger. Ja. Men i nether, der kommer man jo også tættere på folk, gør man ikke? Altså... Der. Vi skal nok bruge samme portal til at komme ud igen. Så vi skal nok kunne finde sådan nogenlunde tilbage. Ja, det gør men, vi. Men vi skal ikke lave nogen sådan tydelige spor på, hvor vi går henad. Okay. Okay, hvis vi bare kan finde sådan en fortress et eller andet sted. Sådan tæt på portalen. For ellers så kan vi gå tilbage, hvis vi ikke tør at være her mere. Ja. Yeah. Så er det ikke nogen andre, der har været herinde. Ja, der er fortress herovre på den anden side. Where? Herovre på den anden side af det der lava derovre. Det er fordi du har din render distance her der. Ja, jeg må gøre 12. Jeg kører en ghast. Ja, det kan jeg også. Der er den. Pas på. Vi kan ikke rigtig gå hen og hente den ghast her, for man kan ikke bruge den til noget, så. Og det var derfor. Jeg kan høre en til. Det var derfor, du fik boom. Yep. Okay, skal vi bare gå over med det der? Ja, vi skal... Hvordan gør vi det her? Skal vi gøre sådan her? Okay, er det ikke bedre, at du gør det med koble? Bare gør det en blok, sådan på samme niveau. Der er nemlig en garsted. Bange for at stå og spille pil på den. Jeg tror måske, den despawnede der. Bare prøv at blokke dig over her. Jeg skal nok holde din ryg. Det er den, som er herude. Jeg kan høre en garst. Ja, jeg kan også høre den. Creepy. Hvorfor skal der være så mange lige pludselig? Okay, jeg tror, den er over os måske. Jeg er over nu. Okay. Den... Okay, der er blazes herop. Oh god, mate. Ja, det er farligt. Okay, lad os bare prøve at holde os hertil. Holde os under, indtil der vi finder ud af, at... vi skal helst finde der, hvor der man kan gå ind i fortresset. Tror du bare, det er lige her, hvis der vi bare... Jeg ser nogle graver op her.
Oh. Yes. Jamen, vi ses alle sammen.